I Koranen læser man om fortællingen om Kabaen, og Kabaen, hvordan det ligesom blev til, og Kabaens betydning i dag, og det er ligesom det, vi skal arbejde med i den her workshop. Opgaven i den her workshop går ud på, at jeg fortæller en lille fortælling, hvor der er nogle tilhørende billeder. Efter I har hørt fortællingen, så skal I genskabe den ved at samle billederne, som ligger på bordet til jer i udklip, i den rigtige rækkefølge. Men inden I hører fortællingen, der skal jeg lige læse lidt op fra Koranen, som ligesom beskriver lidt om den her, om Kabaen, den bygning vi har, og hvad den ligesom symboliserer. Godt så. Jamen jeg skal læse lidt op fra Koranen for jer, og der læser vi fra Koranen på dansk. Og der læser jeg op fra sura. Det er en inddeling inde i Koranen, lidt ligesom at Bibelen er inddelt i evangelier, så er den her inddelt i sura. Og jeg læser op fra sura 2, og jeg læser vers 125, og jeg læser vers 144 også, som omhandler Kabe. Vers 125. Og da vi gjorde huset til forsamlingssted for menneskerne og et sikkert tilflugtssted, tag i stedet, hvor Abraham stod, som et bønnested, og Abraham og Ismael, vi havde befalet. I skal rense mit hus til fordel for dem, der går rundt om det, opholder sig der, bøjer sig eller kaster sig ned i bøn. Vers 144. Viselig, vi ser, at du vender ansigtet gang på gang mod himlen, så vi vender dig nu i en bederetning, som vil behage dig. Så vend dit ansigt mod den hellige moské, og hvor I end måtte være, vend jeres ansigt under bøn mod den. Og de, til hvem bogen er blevet givet, ved, at dette er sandheden fra deres herre, og alle er ikke uvidende om, hvad de gør. Nu skal I så i gang med opgaven. Den fortælling, der var i Koranen, den prøver jeg ligesom at oversætte til noget lidt mere forståeligt, og også gøre det i forhold til, hvad der sker i nutiden, og hvordan man ligesom bruger Kabaen i dag. Når I hører den fortælling, så er der nogle tilhørende billeder. I skal prøve lidt med og holde øje med rækkefølgen. Det er super. I kan bare gå i gang. Kabaen er det første hus, der blev bygget i dyrkelsen af Allah. I Koranen kan man læse, at Abraham sammen med sin søn Ismael byggede Beit Allah, altså Allahs hus i Mekka. Kabaen har form som en terning og befinder sig i dag inden for murene af den store moské i Mekka. Og muslimer verden over vender deres bedetæpper i retning mod Kabaen og Mekka, når de skal bede for at kunne gennemføre de 5 daglige bønner, som alle har beskrevet det. Den rettroende muslim skal desuden foretage en pilgrimsrejse, blandt andet til Mekka, mindst 1 gang i sit liv, hvis pengene og helbredet tillader det. Der er billeder, som vises hvert år i hele verden igennem medier af millioner af muslimer, der i hvide klæder går 7 gange rundt om Kabaen. Kabaen er det symbolske midtpunkt for alverdens muslimer.